hånd på hånd. Det her fra Lyngby er det, som sagt, Siri Vulpius, Cecilie A, Laura A og Claudine Dinesen. Fra Hillerød, det er det, som er fra første tur, Nicoline Jacobsen, Jukke Lamberth og Clara, Amalie, Lisbjerg. Vi er jo fra Færøerne, Poula, Mohr, Óluva, Jacobsen og Jóhanna, Egholm. Fra Køge er det, vi er her. Og hurtigvandet Nicoline Jensen og Nicoline Bommelsen. Og fra Færøerne, Kom igen! Hjælp! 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 Og her er det Lyngby